Her i Færlunds værktøjs- og metalvarefabrik, der stod vi og manglede medarbejdere til vores produktion. Og faktisk i samme ombæring blev vi kontaktet af Susanne inden fra Ladanska, eller Ny Fremtid, som de også kalder det. Hun havde nogle flygtninge, som de skulle have ud og i et jobprøve. Jeg hedder Ashraf Al-Assas. Jeg kommer fra Syrien. Vi har haft en mentor, Paul, koblet på Ashraf her, for ligesom at få det til at forløbe rigtig godt. Det har vi også kunne mærke, fordi Ashraf han har en, han kan gå til. Der ligger store ressourcer i de her flygtninge her, som det er vigtigt, at vi får udnyttet og får sat i gang. Men jeg synes, som det setup, vi har oplevet med Lær Dansk, det har været en rigtig god ordning, fordi i det samme forløb, der har Ashraf løftet sig løbende her. Så jeg kunne godt forestille sig, at vi satte det her i gang en gang til med en ny medarbejder, med en ny flygtning, når det er.